I dag skal vi tale om nitrogens kredsløb. Men allerførst skal vi tale om nitrogen, eller kvælstof, som det også kaldes på dansk. Det er et livsnødvendigt grundstof, da nitrogen bruges til opbygningen af vores celler. Og dermed er det ikke kun vigtigt for mennesker, men altså for alle levende organismer her på jorden. Heldigvis er der meget af den. 78% af atmosfæren her på jorden er nitrogen. Og det kan laves til nitrat i jorden. Den proces kommer vi tilbage til lige om lidt. Nitrat er rigtig godt for planter, men det er også en lille smule skidt for havmiljøet. Men det kommer vi tilbage til nu, fordi her er den tegning, I kender fra jeres geografibøger eller fra geografifokus. Som sagt, så er det meste af luften er nitrogen. Det er jo en gennemsigtig og lugtfri og fuldstændig ufarlig gasart. I den form, den har i luften, der hedder den N2, og har det, der hedder en trippelbinding. Og det er rigtig svært, faktisk umuligt for planter og dyr, at få adgang til nitrogenen her, og få den optaget i vores krop, eller i vores stængler, hvis man er en plante. Men lyn kan faktisk ødelægge bindingen, og få den til at blive til ammoniak. Men den vigtigste kilde til, til nitrat i jorden, det er faktisk bælgplanter. Og bælgplanter, det er sådan noget som raps og ærter og kløverplanter. De har nemlig i deres rødder har de nogle bakterier, som de lever i symbiose sammen med, som kan bryde bindingen og lave nitrogen om til ammoniak. Og andre bakterier kan så omdanne ammoniakken til nitrat. Og nitrat kan meget nemt optages af alle typer planter. Og herfra kan mennesker så spise planterne og få adgang til den vigtige nitrogen. Dyr kan gøre det selvfølgelig også det samme. Og i det her tilfælde er det en ko. Og efter koen har fordøjelsessystem har bearbejdet maden, så kan nitrogenen vende tilbage til jorden i form af ammoniak eller ammonium. Og der har vi nogle processer i jorden, der hedder nitrifikation, hvor at den ammoniakken først bliver til nitrit og senere til nitrat. Den proces er meget indviklet, og den kan I høre I formentlig mere om i fysiktimen. Nu har vi et kredsløb, der sådan set kan køre for evigt. Noget af nitraten, den kommer tilbage til atmosfæren i en proces, der hedder denitrifikation. Der er et andet problem med nitrat, fordi det er ikke altid, at alt nitraten, der er i jorden, bliver optaget af planterne. Og så kan regnen jo udvaske nitriten fra jorden, nitraten fra jorden, undskyld, og føre den ned i grundvandet, og herfra ud, videre ud i søer, åer og fjorde, eller det indre danske farvand, som vi har. Og vi har netop i Danmark et stort problem med udvaskning af nitrat til vandet. Og problemet er, at nitrat jo, ligesom på landjorden, er rigtig godt for planter. Og planterne ude i havet, eller i vandet, de hedder jo alger. Og algerne vil rigtig gerne optage nitraten, og dermed så dækker de, vokser de meget kraftigt, og dermed dækker de for sollyset, og laver ligesom sådan et låg på vandet, hvor solen stråler ikke kan komme igennem. Og det medfører jo så, at livet på bunden af vandet uddør, og det er et rigtig stort problem i Danmark. Den her tegning mangler vi en sidste kilde til nitrat. Altså vi har jo talt om lyn, og vi har talt om de her bælgplanter, som har de her bakterier. Men man kan altså også tilføre nitrat kunstigt i form af kunstgødning. For der har man jo opfundet den her Haber-Bosch-metode, hvor man kan spalte nitrogenen og lave den til ammonium. Det er en enorm energikrævende proces, som er en af de helt store kilder til kuldioxid eller CO2
her på jorden. Og man arbejder i øjeblikket med, om man kan kopiere nogle af de måder, som de her bakterier, hvordan de spalter nitrogenen. Og lykkes det at aflure bakterierne deres hemmelighed, så kan man virkelig spare meget CO2-forurening her på jorden. Og dermed også mindske den globale opvarmning. Men tak fordi I så med.